alle sammen og velkommen til den her video. Det er mig og Nikolaj igen, som vil lave en video jelly, eller Bean Boozled her. Og vi har vores søstre med. Karoline, Nikolaj min søster, og Freja, min Victor søster. Så vi vil spille Bean Boozled, så lad os bare komme i gang. Okay, jeg starter. Du får den. Bussemand eller pære? Bussemand eller så for pære. Bussemand eller så for pære. Det er bræk. Eller flasken. Ja, jeg fik den her samme igen. Jeg er virkelig klar. Fuck, hvor er du heldig. Du må selv bestemme, hvad den er. Tag den hvide. Nej, den prøver jeg. Jeg tror, jeg tager. 3, 2, 1. Ej, hvor er det ulækkert! Biberbræk. Fuck det! Ulækkert! Bussemand. Jeg har lige spist bussemand. Jeg starter igen. Nu prøver du sådan noget. Jeg kender vaske mine fingre. Dogfood eller chokolade? Den er så dårlig, Nikolaj. Ej, hvor ulækkert. Hvor er det ærgerligt. Du skal bare igen. Ja, jeg må selv bestemme. Line! Kav! Jeg tror ikke, jeg kan klare den her. Jeg tror bare, jeg slår for hende. Nej. Den skal du Kav, du skal have den her. Jeg slår for hende. Godt. 3, 2, 1 nu. Ja, nein! Nej, igen. Nein! Jeg kan ikke tåle det at spille mere. Nej. Ja. Lækker. Håber jeg på, at det er Ja. Jeg må selv vælge. det der nummer 3. Så dig. Bræk igen. Ja, du er da ret god til at få bræk. Bræk helt ulækker. Den her. Der er ikke en af dem, jeg vil have. Så må du selv bestemme. Ikke til mig. 3, 2, 1. Jeg er færdig. Ja. Ej, hvor er jeg heldig. Det var fersken. Stod mig en bræk Nå, og jeg er fersken. uheldig. Ja, Anden runde, det jeg var. starter igen. Bræk. I siger det bare, Nikolaj. Den der fersken, den smager mega godt. Det er bussemand eller pære. Husk mig noget pære, jeg kan ikke lide den. Oh my god. Nej, jeg er uheldig. Tror jeg får det her. Nej, den er der ikke. Yes! Bane! Jeg tror, det er det i hvert fald ikke. Kom ind. Jo, du må selv bestemme. Det er bræk. Er du en baby? Jeg tager den. Sådan. Klar. 3, 2, 1 nu.